Der var engang en mand på 42 år, som hedder Ole. Ole han er meget fattig. Han bor i et hus, der minder lidt om en skraldespand. Han går med monokkel, og han ser elendigt. En dag, der kommer hans lokale postmand Per forbi. Ole han siger blot: "Nå, hvad vil du her, postmand?" Postmanden svarer: Tak for i fredags, Ole. Det var stivt. Jeg kommer med det seneste nyt. Ole han tog det og lagde det bare ind på sit bord. Om aftenen, der kunne Ole alligevel ikke lade være med at læse i avisen. Og på 12. side, der stod der, at hvis man fandt et slot, så ville man blive millionær. Det kunne Ole ikke fatte, så han slap alt, hvad han havde i hænderne, hans fastelavnstøj og alt hans kanelstegne, alt, og han drog ud i den store, store verden. Da han kom forbi en mølle, der tænkte han: jeg er der ikke i et røvhul, for det var jo en mølle. Men han tænkte ikke mere over tanken, og løb fortsat videre. Han kom til Køge, og i Køge, der købte han 3 pølsehorn og tog videre med færgen til Bornholm. Derefter, der kunne han ikke stå for fristelsen for lasagne, derfor svømmede han til Ystad, hvor en lasagne kun koster 2 danske kroner. Og på motorvejen, ja, der var der rigtig flotte biler, og Ole, han var grebet af, hvordan de så ud. Men han kunne ikke forstå, hvordan de var blevet skabt, for han levede jo i det 16. århundrede. Men da Ole han havde løbet og braget igennem den store, store verden i 7 dage, ja, så blev det mørkt. Og han måtte atter løbe i 7 dage, da han ikke kunne sove på grund af fuldmåne. Og det var jo ikke særlig godt, men han kunne da nå før frem, tænkte han. Og som han siger, græs, det smager jo af tørv, så man kan jo ikke gøre for det. Da Ole endelig kommer frem til der, hvor slottet skulle ligge, ja, der var der blot en sort dør med nummer 16. Der tænkte han på den kæreste, han havde i 1987, med den trunte, som han kaldte for heksen. Hun var meget, meget grim og levede af bananer. Og hun var også lidt sort i betrækket, ligesom han havde sort hår. Men det gad han ikke tænke længere over, så han bankede blot på den store, sorte dør. Der var ingen hjemme, så Ole tænkte, det kunne da være lidt frækt at gå indenfor. Han gik indenfor. Indenfor var der en kæmpe ørken, og da stod der en enorm tyveknægt. Ole tænkte, det er da den, jeg plejer at lege med, når jeg er sammen med postmand Per. Så han greb den store arm og huggede i den, som han havde gjort det i går. Han smed en mønt i, men han vandt desværre ikke noget. En lille dværg havde set ham spille på den enarmede tyveknægt her i ørkenen. Og dværgen kom hen til ham og sagde, nej, det er da dejligt at se en spille på min enarmede tyveknægt. Det var jo lidt, du ikke vandt noget. Men som man siger, en blind høne kan også finde korn, så her har du en mønt mere. Ole fik en mønt mere af dværgen, som kaldte sig Siggi. Men han smed mønten i, Ole. Og der vandt han ikke noget. Det var bar og kirsebær, han fik ud af det. Ole han tænkte, hvad han kunne gøre ved det her 2 gange, uden at vinde noget som helst. Uden at vinde en skid. Det passer så ikke, for postmand Per, han pruttede ikke over. Men han tænkte på, at John havde en monokkel. Han kunne jo alligevel ikke se ud af den, så hvorfor ikke smide den i? Og så tænkte han igen,
i det 14. århundrede, da samoer, de smed sådan en mønt i, så vandt de ingenting. Hvorfor så gøre det? Han gad ikke tænke over det, da han havde æblejuice i højre lomme. Men han smed den i, og pludselig var der jackpot. Det bimlede og bamlede i den enarmede tyveknægt, og han var så glad. Han hoppede og dansede, og han kunne ikke styre sine dejlige lyster. Og han blev simpelthen så rig, at han kunne tjene 15 fluer i 17 dage. Så rig havde Ole ikke været i et halvt år. Og heller ikke på den mark, hvor han ejer en halv hektar. Så husk, at en monokkel også kan give succes. Og sikkert også finde korn. Og Ole levede lykkeligt til hans dages ende.